Jamen, goddag igen YouTube, og glædelig april. Jeg har haft en god marts måned, vil jeg sige. Hvad med jer? Har jeg haft en god marts måned? Nej, ikke hvis I har lyst. Synes du godt, hvis I har lyst? Der er ikke sket igen store her. Der er ikke lige blevet bygget noget. Måske sætte et signal eller to, men ellers mangler jeg lige finde ud af, om jeg skal aktivere dem her. De er kommet hjem fra en værksted af, og det er godt, hvis det finder noget til testet. Det er bare lige det der mig elektronik. I kan godt huske den der oppe, ikke også? Den er stadig ikke noget lavet. Men der er dog sket en lille bitte smule her i Torvald. Jeg har lige været til DMU i Vejle. Det fik købt sådan en her fra 2007. Whoopsie. Og så skal vi ned i gulvhøjde. Jeg fik købt mig sådan en her AMY 1126. Og så har vi en, jeg ved ikke om I kan se det ordentligt. Det kan I ikke. Et damplokomotiv. Og så har vi MX hedder det. Og MX. Faktisk, den her, den har jeg to af. Jeg kan vise lige om lidt. Mens jeg lige rykker lidt rundt her med de andre billeder. Og det var sådan set det meste af det, jeg købte. Dem der med mig til det her MU. Tak skal I have. I ved godt, hvad jeg mere købte. Nå. Hvis I kigger her. I kan godt se, der er to. Der ikke også. I kan godt lige se to der. Kan vi se det der? Nej. Men hvis I så kigger på farven. Jeg kan godt se, den er lidt mere mørk. Den er lidt mere lys. Eller er det bare mig? Så jeg vælger den, hvor man kan se mest på. Og så kan jeg finde ud af, hvad jeg skal med den der. Nå. Nu hvor jeg har fået den der med hjem fra værkstedet, så har jeg sendt mine 3 MTK'er på værkstedet. Og så har jeg også sendt min MTK ME. Den video jeg lavede her den første gang. En af de første videoer jeg lavede i år. Med lyd. Jeg fik sådan set hen at vide, at der var en lille smule fejl med den. Det er what? Så tog jeg den med til DMU over til Perfect Terrain, for det var en Perfect Terrain højtaler. Og der var sgu noget i vejen med den. Det er godt ment. Så de fik sådan, og har jeg med hjem. Nej, der var lige noget ekstra ting, der kunne laves ved den også, så det er fint, det gik. Hvad fik jeg ellers købt? Jeg fik købt 4 styks af sådan nogle her. Men jeg har kun 2 tilbage. 4 styks. Hvad fik jeg ellers købt? Noget af det dyreste, jeg har købt. Og skud ud til dem, jeg kan ikke huske hvorfor en der, men skud ud. Og tak for handlen. Det er Rocco. Maskinen her. Den her maskine kan jeg sådan set godt se, hvad den optimale pris er. Og jeg ved også, den er enten på SMT, Hobbykæden eller Felterbanen. Jeg har en gik. 2519. Men det fik jeg ikke til. Nu hvor det var tilbudspris, så fik jeg denne flotte Nightjet maskine. Aha. Det er altså meget imponerende. Vægtren det begyndte at vende så meget frem. Og jeg ved godt, den her ikke har kørt sådan set i Danmark. Men de kørte sådan set til Hamburg, ifølge Google. Jeg tror, hvad I siger. Eller hvad de siger. Så jeg købte mig en Nightjet. Og det ser egentlig ret godt ud med dobbeltdækkervogn. Den kan både klare Roccos dobbeltdækkervogn og Hobbytrays dobbeltdækkervogn. Men hvad så hvis jeg sætter dem sammen? Det er jeg ikke lige testet nu. Fordi at jeg testede også her for nylig ME, Hobbytrays og Pigus MY'er og Merlings MY'er. Altså, jeg ved ikke, hvad der er galt, men Merlings MY'er, den kan jo fint trække vognstammen. Pigus MY, den har bare den der høje motormoment hele tiden. Og jeg kunne høre, at hjulen var spændt rundt. Jeg tænkte, hvad der er, giv op, du kan ikke trække det.
Og så Hobby Trades ME. Og den røde her, nu har jeg en blå her. Den kunne fint trække. Så jeg bekommer en lille opfordring. Ikke om en, det er en fantastisk maskine, fantastisk lyd, men er trækraften lige så god som den der. Jeg har ikke lige set det hele nu. Det er lige det. Jeg har også fundet ud af, at man kan købe et 7-vognsæt til 10.000 kroner. Enten var det 9.000 eller 10.000 eller 11.000. Jeg ved, de har et sæt i hvert fald ved SMT, og de har et sæt ved Hobbykæden. Jut! Jeg tror, at den var billigere ved Hobbykæden, frem for den var ved SMT. Ikke om en noget. Nå, så når jeg har fået mig et Nightjet, jeg kan ikke sige det ordentligt. Ligesom nogen de synes, det lyder mærkeligt, når jeg siger Viking Wow. Så er det rigtig smart, hvis jeg synes, det er sjovt. Ellers har jeg været ved at rydde lidt op i min, ved at sortere lidt mere i min vitrineskab. Jeg kan faktisk love tage en vurdering af, hvad vi har. Der er jo nogen, der gerne vil vide, hvad der er for nogen, har. Så jeg sætter her. Lidt lokomotiver, lidt vogne, lokomotiver, og en lille smule vogne. Der er ikke mange, der har den der. Ja, dem er der nogen, der har. Men den røde og den blå. Herover har vi også masser af godsvogne, passagervogne. Herover der står der bare lidt noget, der ikke kan køre. Altså, det kan det godt, men det koster eddermame med kassen. Ellers har det, altså jeg har fået monteret en ekstra glashylde i den der. Det kan jeg sådan set også gøre i den her endnu. Der er lige plads til en ekstra glashylde lige der. Så ja. Men jeg skal på en måde snart i gang med noget mere signal. I kan lige få lov at se signal. Der står en der, og der står en der. Og så skal jeg snart få kigge på det. Der, måske. Men igen, jeg synes altså, Hobby Trades har for Råhus. Ja. Og de koblinger, jeg kører med i mine vognstammer, det er Hobby Trades egen koblinger, fladkoblinger kalder jeg det. Men der er jo sådan lidt lille bitte forskel på dem. Der er en lille bitte smule forskel. Den der skal ind i nemskakten, den kan enten være en lille smule bred, eller en lille smule smal. Kunne man på en eller anden måde have på 3D-printet et eller andet, jeg har bare se egentlig her. Hvis den her kommer ind i nemskakten, kan man 3D-printe en eller anden lille bitte ting, og sætte i modsat som en slags klods, hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg ved ikke mange, der har fået ideen. Hvis nogen, der har fået ideen fremadrettet, nej! Jeg tager det først. Men hvis nogen, der har gjort det, så kan jeg jo ikke sige det. Men det var en idé, jeg fik. Men det vil selvfølgelig være svært at gøre det på sådan en vogn. Men jeg bruger det både på Hobby Trades og Råhus WXZ. Jeg bruger det på min wheelcar, godsvogn derovre, lommevogn. Og det er altså en ret god en, vil jeg sige. Fordi jeg kunne også bruge måske nogen, der er lidt stærkere. Sådan nogle her. Dem her, de kan slippe på 2 måder, frem for den ene kan hun slippe på 1 måde. Den ene, den kan slippe via den her ude. Den der går ind i vognen. Den her kan både slippe i vognen, og den kan slippe her. Så det kan man nok også se på, hvordan stigningen den er. Og så kan man lige så kigge over på min DSB godsvogn herovre. Den her. Der er stadigvæk ved at arbejde på en del 2 af den. Og det går egentlig sådan set fint nok. Man kan følge med ind på min Snapchat og min Instagram, hvis man har lyst til det. Ellers så tænker jeg, at jeg lige skal over og fat i min telefon nummer 2. Og nu begynder vi med information, som vi plejer at gøre. Bam, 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 bam. Gem det. Hvor har vi det henne? Inden for marts måned. SMT de tilbyder noget her i løbet af næste måned. Faktisk 2 gange, 2 lørdage. Hvis man gerne vil have noget uddannelse i, hvordan en CS3 dem fungerer, så kan man komme derned. Og det ligner, at hvis man kommer med sin egen CS3'er, så betaler det lidt prisen. Så synes det ikke er betalt. Men det er lækkert, jeg kan huske. Danmarks Jernbanemuseum har smækket sådan en her op. Jeg ved ikke, om I kan se det ordentligt, det kan I selvfølgelig ikke, så skal jeg lige ordne noget lys. Sådan der. Den her.
for at være med i støtningen af generation 2 af S-togene. Det er sgu også lidt på tide, at vi begynder at rydde lidt ud af det gamle, undskyld at sige det. Så nogle af de gamle daginstitutioner, de står der måske med sidste var der. Kongevognene, fantastiske, men hvor længe står der? Det er måske begyndt at være lidt, men når der er noget gammelt, der skal ud, så risikerer vi også, at den gode gamle IC3'er, som kører rundt derinde frem og tilbage, den kommer ikke udenfor at køre. Den bane bliver pillet væk. Seriøst. Hvor mange? Altså den der røde vogn herude i Marslev, den kan altså se fandens godt ud inden på Mercedes. Og så også lige trække M-sætteren ind, og S-maskinen ind. E-maskinen, det er jo ikke, for den har jeg lavet. Det fantastiske navn Helgen er ikke dansk mere. Det er blevet opkøbt på engelske hænder nu. Ikke godt ment overhovedet. Men der er nogen, der brokker sig af helvede til at bare, hvad skal jeg sige, Y-togene eller emyrerne af Helgens fabrikater. Deres ledning, af nogen siger, er lort. Det er derfor, jeg har fået sat mine nye tog sammen, så de ikke kan skille sig. Jo, det kan de godt, men det er lidt sværere. Så kan det være mit værksted. Men hvis man kigger på deres produkter, så er der også nogle engelske maskiner. Så det kan måske være, at det begynder at blive lidt bedre nu, er nogen vil sige. Ikke omvendt. I løbet af måneder, vil jeg nok hellere sige, hvis man er medlem af Nohab in Deutschland in Europa, så tilbyder de en tur med MY 1142. Så det bliver da spændende. Jeg kan bare lige se, hvad datoer er det med det. Den 15. i 4. 2026. 10 euro, så vidt jeg forstår det. Foto. Sonderfart. Arm 9. i 15. 2026. Jeg kan heller ikke tjekke Facebook-siden, hvis I har lyst til. I kan bare ikke se det, vel? Det er det nu. Ja, det kan jeg godt. Ej, det er faktisk, jeg har fået en ny telefon. Jeg går fra Samsung S10 til Motorola. Hvad har vi ellers? Nogle af de kære Y-tog ude i Vestjylland, de har fået nyt hjem. Og det er for eksempel Vejby Klitferiepark, som ligger tæt på Harboøre, så vidt jeg forstår det. Man kan lige nå ind i dem, når man kører med togene. Jeg var faktisk her for nylig ude og køre med det nye batteritog. I har nok også fået videoen. Og der siger jeg, at det var noget af en tur derop. Og fordi jeg siger det sådan, det er fordi vi måtte vente i nogle timer i Vejle. Men det var også bare en spændende tur for os, der var der, at følge dem fra Padborg og hele vejen til Lemvig. Så men man sidder fint. Det er almindeligt ligesom i Y-togene, men deres højtalerudkald. Hvis du skal have tog, så men jeg kan sgu ikke høre det som en ældre pensionist eller ældre borger. Man kan ikke høre den, når sådan larm i toget ind i en anden for helvede. Det er ikke ligesom, at man går ind i et S-tog eller en metro i København. Hvis du står ved døren, kan du høre, hvad der sker ved døren. Hvis du kører ind i fronten af toget, kan du høre, hvad der sker i fronten. Hvis du kører ind i sammenkoblingen, kan du høre, hvad der sker i sammenkoblingen. Der! Hvis du står i den ene ende af vognen, kan du høre, hvad der sker nede ved sammenkoblingerne. Så deres højtalerudkald, please, midtjyske jernbaner, skru op for lyden. Bare lige skru lidt mere op. Jeg kan lige høre det. Eller hvad nu lyder. Det er altså en fantastisk sæt, det her. Jeg havde den ikke kan se det. Det er fucking tjener. Jeg kan bare tro halvt ned på lyset, den var helt ned. De røde dobbeltdækvogne. De bliver så fantastisk flotte at se i første sæt i Danmark. Og angående de der CLF Cargo-vogne, vi fik her i sidste måned, tror jeg det var. Inden for 14 dage, så jeg en video, tror jeg det var. Hvor der allerede var graffiti på. Jo.
S-Bahn historie. Okay. Der er en, der har taget en rigtig lang historie om S-Bahnen. Ja. Den 11. marts sagde Midtjysk Jernbane farvel til det første Y-tog, som blev leveret til Harboøre efter mere end det blev leveret til 1B i Harboøre efter mere end 40 år her på matriklen, og nu nået en ende. Den er, ja, det er vemodigt. Og jeg glæder mig også lidt til, hvad der skal ske med det Y-tog, der skal til Gedser. Der er stadigvæk nogle rygter. Enten skal den transporteres via skinnerne hele vejen til Gedser. Den anden rygte siger, at den skal på blokvognen. Jo tak. Så der er lidt forskellige rygter rundt omkring. Og det var sådan lidt det, jeg kunne fange i dag. Jeg har mig også med på Instagram. Hvad fanden er det, der er sket? Jeg synes bare, der er sket noget mere her. Nye billeder. Nyt tog. Der er udkommet med et tog. Jeg er ved at lave en ny video til jer. Angående min DSB Ghost container. Og jeg har også lige her i løbet af starten af april måned, får jeg også min video af DMU. Og det var faktisk godt med sig. Eller skal vi faktisk være helt ærlige? Da jeg var over i Tostrup, der sidste år eller forrige år, efterårsåret, det her, det var ligesom, den her del, det er modeltog, den her, det er kørende del. En fucking halv, det er op i to. Der føler jeg lidt, at Tostrup derovre, eller over i København, det var lidt mere hyggeligere. Eller hvis jeg går længere tilbage til da det var DMU nede i Kolding i 2023, eller hvornår det var. Husk, så måske det var lidt bedre. Men man kan heller ikke forvente alt. Der er måske nogen, der vil synes, den fasen. Nogen synes, den var god. Altså, jeg synes, det var okay. Der var et okay, alligevel et godt stort udvalg. Der var lidt nyheder fra Ahmed, som jeg ikke lige fik kigge på, men jeg har set deres billeder. Og det ser lige godt interessant ud. Men til gengæld, feltebanen var ikke med. Men det var SMT og hobbykæden. Og jeg fik lige spurgt hobbykæden, hvad et nyt Y-tog vil koste. AC med lyd ESO 5.0. Hvis I gerne vil vide prisen, kan I huske, hvor meget mærkningen til E-maskinen den kostede? Vi er derhenne af. Fy for satan! Og til dem, der har bestilt med en, det er 9-10.000 kroner. Fy for den lige! Og nu jeg skal sige, at jeg har bestilt 2. Så ja tak! Men hvem siger, skal han samtidig? Så det bliver en dyr omgang med Y-togene. Så håber jeg mig også, at de kan noget mere frem for de gamle Y-tog. At de har lidt mere specielt i sig frem for de gamle Y-tog. Ikke ligesom, jeg vil ikke lige sammenligne med Rocco og Hobbytrade. Men jeg håber lidt, at der er en del forskel. Det vil jeg sige. Det er der en heldig. Det er bare HK, der sagde vel om. Hvad fanden er det mere, jeg kan sige? Ja. Mit stueprojekt, det er gået stille. Ja. Jeg tror, det var det, vi kunne fortælle. Det er en sidste ting. Det er en aller sidste ting. Fra med her i april måned, og så løbet af året, der er der begyndt at være åbne muligheder for veterankørsel og modelparken EO, på Bras, de vil køre med deres materiale. Og jeg glæder mig til at komme ud til EO modelpark. Jeg vil prøve at være lidt mere derude igen i år. I hvert fald lige med den ene gang, jeg var sidst. Og hvorfor? Det finder vi ud af, hvis man kommer derud. Så jeg har nogle procenter i gang. Jeg har lyst til nogle ting i år. I stedet for bare her. Ja, jeg tror det var det. Tak fordi I så med. Moin.